Efter 10 minutters pause, og der kommer andre partiernes kandidater. Og der er Martin Abelsen fra Narsaq har et spørgsmål. Martin. Hvis vi skal gøre Sydgrønland attraktiv, vil vi arbejde for, at kommunalbestyrelsen også arbejde for, at for eksempel have lærere til Sydgrønland. Og at der er store omkostninger og udgifter her i Sydgrønland, men vi har også boliger, som er meget nedslidte. Og jeg vil spørge, hvad man vil gøre ved det enkelte område, som er nævnt her. Hvad vil man gøre for at få uddannet personale til Sydgrønland? Jeg hedder Mogens Carlsen. Og at det er rigtigt, at der i lang tid ikke er blevet bygget private boliger. Og det er derfor, at vi går ind for, at vi kommunen bygger boliger. Og at man er nødt til at sørge for, at befolkningen har gode vilkår, og at vi også får bedre boliger. Og så vi har nogle kritiske punkter omkring for eksempel børn i daginstitutioner. Vi er nødt til at diskutere naalakkersuisuts planer om byggerier i de enkelte regioner i Grønland. Det kan ikke være rigtigt, at huslejene for de gamle lejligheder er til samme priser som helt nye boliger. Med hensyn til boliger. Og at i det sidste år har vi etableret et slut, som har til formål at bygge nye boliger her i Sydgrønland. Og vi er nødt til at bane vejen for, at der bygges private boliger. Og vi er nødt til at bane vejen for, at man bygger flere private boliger gennem 40-60-ordningen. Men vi er nødt til at være meget påpasselige, hvordan vil vi udvikle de enkelte områder, så vi er nødt til at lave nøje vurderinger. Og så vurdere, hvilke konsekvenser det enkelte tiltag vil have. Men vi har et stort ansvar på området, så vi skal tænke os godt om, hvordan vi vil udvikle det. Det er nødvendigt, at man
lave gode planer. Der er mange boliger, som ikke har været beboet i mange år. Og sådanne forhold er vi nødt til at ændre. Vi vil arbejde for, at man laver gode planer for, hvordan man vil ændre tingene. Hvis vi skal have uddannet personale, så er vi nødt til at have gode boliger til dem. Hvordan de vil gøre søgrundene attraktivt at bo i. At det er de enkelte områder spiller sammen, for så at sige. Vi er ved at prioritere indsatserne inden for folkeskolen, og at vi kan allerede mærke nu, at uddannede lærere er blevet flere her på det seneste. At vores økonomi her er i det sidste år blevet bedre. At det er derfor, at vi har kunnet bruge midler til det enkelte område, som skal forbedres. At vi er med hensyn til skabelse af arbejdspladser, så er vi også nødt til at se på Sigublok. At vi hjælper Sigublok, så kan man bygge meget mere fleksibelt, og som også kan udbredes til resten af kysten. At med hensyn til de næste boliger, så er vi nødt til at ændre tingene tilstand. Med hensyn til boliger, hvad vil man så gøre? Hvordan kan kommunen forbedre tingene inden for boligområdet? Vi er nødt til at sige frem, og så lave gode planer. Og vi er nødt til at bekæmpe svampeproblemet også. Indtil nu har det været sådan, at har smidt mange penge væk ved at lave forkerte tiltag. Så vi er nødt til at sige på, at vi skal have gode uddannede folk hernede, så er vi nødt til at sige på, hvilke tilbud vi kan give dem. Du har en helt andet spørgsmål. Jeg hørte her i radioen i går, at kommunen laver et helt nyt kontor i administrationsbygning. Hvad så med havnen og kulturhuset og hallerne? Hvad vil I gøre for at forbedre dem? Nu er vi blevet medaldrende, uden hvor man har haft planer omkring det, men aldrig er blevet realiseret. Benjamin Kielsen Ja, Grønavsvar abeqqummut. Mange tak for spørgsmålet. Anginiarpap kommuni allaffissuat sinaniqarnissaat. Taanalu
Vi vil bygge et helt nyt administrationsbygning for kommunen. Men vi vil ikke kun prioritere det, men det er også andre områder, for eksempel omkring Halland og at når vi ser på kommunens administrationsbygning, her i det sidste år, der har vi haft svampeproblemet inde på livet. Og vi har brugt mange penge på at bekæmpe svampeproblemet. Og vi er nødt til at se på, hvordan vi bruger midlerne bedre, sådan at vi også i fremtiden får færre udgifter med hensyn til halerne. Så har vi nogle samarbejdspartnere, men på grund af coronasituationen, så er arbejdet blevet forsinket. At vores hal egner sig ikke længere til en by der med 3.200 indbyggere. At vi arbejder for en ny administrationsbygning og så nedprioritere andre områder. Nej, det er ikke. Nej, vi vil ikke nedprioritere andre områder. Jeg kommer til at tænke på, at siden vi var lærlinge, man snakker om, at vi skal have et svømmehal. Og nu er vi blevet pensioneret, uden at det bliver realiseret. Så man er nødt til at lave realisable planer med mennesket i centrum. Hvad vil du prioritere? Jeg ved ikke, hvor mange i mit liv her i Søgrønland. Jeg ved ikke, hvor mange år, hvor mange vi er blevet lovet omkring svømmehaller og lufthavner og sådan noget. Og det er, der bliver realiseret indtil nu. At det er enkelte områder, som skal udvikles og for eksempel svømmehaller. At vi er også nødt til at se på, at andre muligheder for at kunne finansiere nybyggerierne ud over kommunens bidrag til det. Så der er mange områder, vi er nødt til at arbejde med. Det er midler, man bruger til på landsplan, der bruger man til byggeri af 1,3 milliarder om året, og vi er nødt til at have fordele ud af det her i Søgrønland også. Hvordan vi prioriterer i ny administrationsbygning, eller også andre områder. For det første er vi nødt til at sikre, at borgerservicen, en bedre borgerservice. Og det er en af de vigtige områder, det er havnene. Så det vil vi også prioritere. Det næste spørgsmål. Med hensyn til ansøgning om førtidspension.
at et menneske, der har arbejdet for samfundet i mange år, og når vedkommende vi har førtidspension, bliver det ikke altid godkendt. Hvorfor vil vi ikke hjælpe dem, der har arbejdet for samfundet i mange år? Apequtiineqarpoq soo førtidspensionistingorniarneq taam ajornartartiginersu. Hvordan det bliver sagt, at det bliver spurgt, hvorfor det er så vanskeligt at få førtidspension. Når man specielt hvorfor det er så vanskeligt, når man har arbejdet for samfundet i mange år. Vi skal arbejde i kommunen på baggrund af lovgivningen, og vi er nødt til at følge landsigtslov, initiativloven nøje. Og vi videregiver de forskellige ønsker til vores initiativmedlemmer og så til naalakkersuisut. Når du kommer ind i kommunen, hvordan vil du så sørge for, at initiativt er lydhør for ønskerne? At det er, man kan ikke acceptere, at dem, der ikke arbejder længere, at man negligerer dem. At vi er også nødt til at se på de mennesker, der er blevet nedslidt, hvordan man kan hjælpe dem videre. Jens Adolfsen Gero ilqanisimaqap. Jens Adolfsen, hvad mener du? Det er rigtigt. Det lov, vi arbejder efter. At det er ikke altid nemt for at kunne hjælpe de mennesker, der er nedslidt. Og vi er nødt til, så vi kan ikke blive ved med at acceptere ting i tilstand. Så vi er nødt til at lave planlægning og så fremskrive, at hvor mange der vi har behov for eksempel førtidspension i det nærmeste år. Maurits Carlsen. At vi ved jo, at det er landspolitikeren, der har lavet lovene, og vi er nødt til at følge dem i kommunerne. At borgmesteren og så embedsmændene har flere møder med centraladministrationen og landspolitikeren flere gange om året. Så vi er nødt til at blive ved med at fremføre overfor landspolitikerne og centraladministrationen, hvilket behov der er for at kunne hjælpe for eksempel førtidspensionisterne. Benjamin Kielsen, idumu unna apeqqut Er det rigtigt, at man er nødt til at hele tiden at gentage det ønsker, man har? Ja, selvfølgelig skal man gøre det. Lige meget om det gælder for på landsplan eller også kommune, så er vi nødt til at fremføre dem vores ønsker gang på gang og gentage dem hele tiden. At der vedvarer løbende borgermøder og det enkelte borger henvender sig også til kommunens administration. Sofia Kielsen, du har også et helt andet spørgsmål.
kommuni иллеқарфиммиунут аммангиппаллаақаа at kommunen er lukket over for borgerne. Kuyataan kommuneqarfinni innittaasuna eqqartertineqangila. At daginstitutionen er meget vigtig for borgerne, men man diskuterer det ikke. Og med hensyn til udvinding af mineraler, så er det sådan, at Grønland ikke får ret meget ud af mineindustrien. Måske får de 2 kroner ud af udvinding af mineraler. Med hensyn til uran, hvad jeg siger til uranudvindingen. Fra Inuit Ataqatigiits side har vi klart sagt nej til uranudvinding. Vi har andre erhverv, det er at landbruget og fiskeriet, dem bliver vi nødt til at prioritere og udvikle. Vil vi arbejde, hvor man reelt diskuterer mini-projekterne, hvordan vi sørger for, at det bliver diskuteret. At vi er nødt til at sige på fordele og ulemper ved de enkelte mini-projekter. Vi har et helt klart formål, at vi skal arbejde med mennesket essens om. Så man er nødt til at for det første er man nødt til at spørge befolkningen, hvad de gerne vil have. Når man jo skal, når jeg tænker på mig selv, de information, jeg har fået omkring uranprojektet og udvinding af uran, så de information, jeg har fået, de er meget, meget få. Så jeg har brug for meget flere informationer. Så hvilke virkning eller konsekvenser vil det have i fremtiden? At vil det føle dig forpligtet til at arbejde for informationer her i kommunen? Ja, hver borger her i kommunen har en forpligtelse. Uran skal ikke have et parti. Uanset parti tilhørsforhold, så er det enkelte menneskers holdning til det, man er nødt til at høre. Inatsisartut og naalakkersuisut er dem, der er øverst ansvarlige for området. Der bliver valgt ind i kommunen. Jeg skal også sørge for, at man drøfter uranudvinding. At det er befolkningen, der skal tage stilling til det, og en stillingtagen. Stillingtagen er, at det er nødt til at drøfte området.
Det uranudvinding kan have store Benjamin Kielsen. har store negative konsekvenser, så vi er nødt til at se på, hvilke andre muligheder vi har for at kunne få indtægter her i Søgrønland. Jeg personligt siger nej til uranudvinding, men andre i mit parti siger ja til det. At jeg vil først sige ja til det, når man reelt følger den lovgivning på området, der er. Og det er det enkelte partier, der skal have en holdning til det, og så følge deres holdning. Det er helt enig i, at Oran har intet parti. Det er det enkelte menneske, der skal tage stilling til omkring uranudvindingen. At vi er nødt til at høre befolkningen, og vi skal respektere flertallet i befolkningen. Og så er jeg enig i, at kommunen skal være med til at drøfte spørgsmål omkring uran. Sofie har også et andet spørgsmål. At guldminen, hvor mange indtægter har vi ude om året? At når vi siger 100 og frem, så er vi også nødt til at sige på, at de kommende generationer, og specielt de unge, skal kunne udnytte og få indtægter ud af de enkelte projekter. At hvis vi ikke har videre indtægter fra mindesprojekterne, så vi det grønlandske befolkning ikke har får nytte ud af mindeprojekterne. Hvis du lige kan gentage spørgsmålet kort og klart. Jeg har sagt det. Det er med hensyn til guldminen, hvor mange indtægter kommunen har ud af det. Befolkningen, der er mange områder, som befolkningen siger ikke kan acceptere, men hvor man bare beslutter noget over hovedet på dem. Og jeg mener, at det er grønlænderne selv, der skal udvinde dem, og så få indtægter ud af det. Hvordan vi i Søgrønland selv får indtægterne ud af mindeprojekterne her i Søgrønland. Vi mener, at der er mange mineraler, vi kan udvinde. Vi med til erhvervslivet, så er vi også nødt til at drage nytte ud af de projekter. Lad os lave et institut, der kan vurdere
hvordan vi kan udnytte den lokalbefolkning kan udnytte det enkelte for eksempel til smykkeproduktion. Jeg skal forstå det på den måde, at en geologuddannelse skal oprettes her i Sydgrønland. Det er det institut, de kan lave mange forskellige ting, for eksempel at det der kommer ud af indlandsisen. Det er rigtigt, at vi mangler uddannet personale her i dag. Men når vi snakker om psykologbloggen, så er vi nødt til at flere morlærlinge. Hvis Grønland skal have andre indtægter fra andre områder, for eksempel mangler vi uddannede grønlandske dyrlæger. Med hensyn til skolen i Sisimiut, der mener jeg, at det er at det er mere tilbagestående i forhold til andre lignende uddannelsesinstitutioner i udlandet. Hvordan vil du opfordre flere unge til at uddanne sig? Fra det slut er vores ikke holdning, at man skal give de unge, du stakkel her pengene, så du kan leve, men vi skal kræve ud af dem, der skal uddanne sig. Guldminen er ikke, så vidt jeg ved, ikke genopbygget. Vi kan ikke blive ved med at lave barrierer med og så henvise til folkesundheden. At vi ved, at det gange, hvor guldminen blev åbnet, så har beboerne i Nordtalik har fordele af det. At i stedet for at lave barrierer, hvis det ikke guldminen ikke har negative konsekvenser for miljøet, så synes jeg, at man skal genåbne det. At vi er nødt til at kræve til det enkelte mineprojekter, for eksempel til guldmineprojektet, at der skal være flere lokale medarbejdere. Og så til næste spørgsmål. Du har et helt andet spørgsmål også. Det er en generel spørgsmål. At når man tænker på mere selvstændighed, så har vi brug for hver enkelt beboer eller borger. At når man skal have en lederstilling, så skal man have en uddannelse og ikke mindst erfaring. Hvordan vi sikrer det?
Og så også med hensyn til medarbejdere i den kommende Benjamin lufthavn. Kielsen takanna. Ja qoina pisortan tungatillu tassa qanigaafim kiillam Med hensyn til ledere, pisortangortitsiugut at ved sidste valg, så fik vi her i kommunaldirektør en ny lokal kommunaldirektør. anginiakkat ilagiuarpaat aterfiit pitsaas imaan inississimalluartit Vi har altid det mål, at vi skal have grønlandske medarbejdere. Selvfølgelig er det meget vigtigt, at man skal have en uddannelse og erfaring. Med hensyn til sidste valgperiode, så har vi sat store så har vi lagt stor vægt på, at vi skal have lokale medarbejdere. At de fleste jobs er nødt til at være i Grønland. At i Sydgrønland er så nødt til at sikre, at det er lige meget, vi snakker om hvilke områder man arbejder inde under, at man opgraderer dem, således at befolkningen kan følge med. Og vi er også nødt til at vurdere, hvor meget, på hvilken måde vi bedre kan være involveret i den videre udvikling af samfundet. At vi er også nødt til at sikre mere indtægter til fiskerne og andre erhverv. Aqutsisut pisortalluunniit ilinniarsimasuunissa taavalu maangnikkuyataan immaqalunin nunatsinninngaanersuunissa. At hvor vigtigt er det, at vi har uddannet personale, og at det skal være hjemmeboende i Grønland. At vi er nødt til at sikre det enkelte behov, og vi snakkede lige om boligsituationen, og det er en af de områder, vi er nødt til at arbejde med. Der bliver flere og flere højere uddannede unge. Fra Atassut siger vi klart nej til styring opfra. At vi mener, at der er for mange ledere i vores kommuneadministration, fordi at der opstår mange huller, som folk kan udnytte. Hvis vi skal lykkes med at få lokale medarbejdere, så er vi nødt til at se på, at hvordan vi kan opnå det. Under sidste kommunalbestyrelsesmøde, der vedtog at det flertallet, hvordan man skal indrette kommunestrukturen. Der er kun 5 minutter tilbage, og så det sidste spørgsmål. Ja, апеккатеқартиссартуллиат тассаау ааммупилия сианериатаарам камитсилаариарлугу. Ja, апеккатеқартиссутуллиа никвилаарсунаасуугит аггу пенсион илсунаана тигилера. Aggo Benson vil du spørge om.
tuusisut atorneqarnikuustaakua kumun kuallarmi qanisimaqarpigivisi atorneqaqqivissava imalini taamatu I kommunikuellarkama skal man pisaqangittaamat ingartateqqinnassivisi skal man genoptage projektet omkring skal man gentage projektet omkring mentorer. Og I har heller ikke snakket om børnene her i Søgrunden. Hvad ved I, hvordan vi arbejder for børnene? At I samarbejder med færinger, som man genstartet i indlandet, der har man oprettet et sted, hvor turisterne kan opholde sig. Kan man ikke udnytte det med hensyn til børnene? Vi har sat midler af til kompetenceudvikling, og det vil vi arbejde videre med. At vi vil komme over, at der er nogle borgere, der ikke kan komme komme videre, fordi vil vi arbejde videre med mentorordningen. Vi har også i kommunen vedtaget, at vi vil afsætte 1 million kroner til frivilligt arbejde. Jens Adolfsen som det næste. Med hensyn til børnene, at der mangler vi familievejledere, som kan rådgive børnenes opvækst, omkring børnenes opvækst. At her i vores by, der siger vi, at børn, der laver hærværk, hvordan kan vi løse det problem? Og fra der så vil vi gerne have ansat en rådgiver på området. At mentorordningen var blevet i gang, men den havde nogle svagheder, og på grund af det har man stoppet det. Og hvordan kan vi som folk komme videre, uden at vi taber for mange? At med hensyn til kulturområdet, så kan man søge midler til kulturudvalget. At der er mange muligheder, der er projekter, som lokalt kan igangsættes. Og vi skal igen have 10 minutters pause. At når vi begynder igen, så vil der være andre kandidater fra partierne.